Charles! Charles, kom nu i sving. Du har været derinde i flere timer. Hvis ikke jeg vidste bedre, så ville jeg tro, du har fået kolde fødder før brylluppet. Så! Han er død! Hvem gør du så noget? Kriminalinspektøren! Gudskelov, han er her. Men tilgiv mig, jo hurtigere jeg kommer i gang med min afhøring, og desto hurtigere jeg kommer til bunds i denne hæslige affære. Hvad er det for et råberi? Hvad foregår der her, kriminalinspektør? Det er en mørk, mørk aften. Han var i sine følelsers vold, og så dræbte han Charles. Cecil, du har ikke en chance imod mig! Nå, så er du, kriminalinspektør Carter. Skænk os alle endnu en liske. Jeg vælger, kriminalinspektør! Og sig mig så, er der overhovedet andre mennesker her på godset ud over os fire? Ikke en sjæl! Ja, Miss Collymore, de er i sikkerhed derinde. Miss Collymore? Gardneren! Charles Haversham er blevet myrdet! Charles Haversham! Nej, det er den værste aften i mit liv.